Hej nyvalgte tillidsrepræsentant. Dette er en lille instruktionsvideo og en præsentationsvideo over det kursusforløb, I skal i gang med. Først og fremmest vil vi gerne have lov til at præsentere os. Vi er underviserne. Jeg hedder Jens, og det er min medunderviser. Dernæst vil vi gerne have lov til at lige at fortælle jer om nogle ting, som vi skal på kursus i og skal vide. Jeg har lavet en lille spiseseddel. Det jeg vil fortælle det og vise jer, det er vores lokale, vi skal være i. Snakke lidt om de emner og hvordan kurset er bygget op, I skal på. Ting, I skal huske at medbringe til kurset på første kursusdag. Og så selvfølgelig lige en generel hej til os alle sammen. Først og fremmest skal I lige have lov til at se lokalet. Jeg vil nu lige tage kameraet her og præsentere lokalet, som vi skal sidde i, når vi nu ses her til efteråret. I kender det måske allerede, I har måske været i afdelingen og set det før. Det er her, vi skal være, og det er det her rum, vi skal fungere i og praktisere vores læring i. Selve grundforløbet er bygget op af moduler med teori og med arbejdsperioder indimellem, hvor I er ude og opleve og løse opgaver i praksis, som vi tager med ind på næste kommende teorimodul og samler op på. På den måde håber vi at kunne binde an vores teori til den praksis, I kommer fra ude på jeres arbejdsplads. Så er der emnerne. De mest fundamentale emner, I som nyvalgte tillidsrepræsentanter skal lære noget om, er rettigheder og pligter, som I har som tillidsrepræsentanter og får som nyvalgte tillidsrepræsentanter. Vi skal prøve at have lidt med personlige kvalifikationer at gøre, og det handler om at kommunikere, at kunne sætte dagsordner og at kunne fungere i møde og forskellige sammenhænge, som har med jeres arbejde at gøre. Så skal I selvfølgelig også lære en del om de love og regler, som selvfølgelig også gælder på jeres arbejdsplads. Sidst, men ikke mindst, skal vi så også have lidt socialt samvær, fordi det er jo vigtigt, at vi også hygger os og har det godt. Nogle ting, I skal være søde og huske at tage med, når I møder op første gang, det er, hvis I har en USB-nøgle, det er en rigtig god ting i forhold til at tage materialer med hjem i digital form. Dernæst skal I huske den kode, I får tilsendt, som giver jer adgang til tillidszonen. Den skal vi også gennemgå, når I kommer. Ellers håber vi bare, at vi får nogle gode dage og et lærerigt forløb sammen. Vi glæder os.